Hej alle sammen. Jeg vil lige høre, om I har set, at vi afholder landsmøde den 14. juni på Dalum Landbrugsskolen. Vi håber at se en masse af jer til at komme til vores landsmøde, hvor det er, vi skal snakke omkring fremtiden. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at der ikke er sket ret meget i 2020 på grund af corona, og derfor så kommer vi til at fokusere på fremtiden i det fælles 4H. Vi håber på at se rigtig mange af jer. Vi ses!